Sarah Carver doing 23.3, filming weights, women's barbell, 25 kilo plate, 5 kilo plate, 2.5 kilo plate, 0.5 and 1. 25, 5, 2.5. 1 and 0.1. Ja, det hele skal sættes på og sådan der. Så tror jeg bare, man skal holde godt fast. Yes. Tape line in the middle of the bar, and then hvor langt er det, der skal være? Det er 5 foot, så det er 1,50. 0. And it's more than 1.50 to this bar.
Radtempo. Ja. Godt arbejde. Er der mere, der skal filmes? Der er ikke mere, der skal filmes, vel? Jeg slukker bare så.